til alle læger, personaler. Tror I ved bedst, men hør her. Psykiatri, hvad har I at sige? Jeg giver piller i de vildeste farver. Men hvad er det egentlig, I går og laver? I tror med medicin og tvangsbehandling, men er I gået fra sans og samling? Folk bundet til sengelænker. Hvad er det lige, I går og tænker? I spiller med muskler, I ikke har. Så kom an, siger jeg bare. Jeg giver piller i de vildeste farver. Men hvad er det egentlig, I går og laver? I tror med medicin og tvangsbehandling, men er I gået fra sans og samling? Folk bundet til seng i lænker. Hvad er det lige, I går og tænker? I spiller med muskler, I ikke har. Så kom an, siger jeg bare. I har piller i vildeste farver, men hvad er det egentlig, I går og laver? I tror med medicin og tvangsbehandling, men er I gået fra sans og samling? Folk bundet til seng i lænker. Hvad er det lige, I går og tænker? I spiller med muskler, I ikke har. Så kom an, siger jeg bare. Her piller i de vildeste farver, men hvad er det egentlig, I går og laver? I tror med medicin og tvangsbehandling, men er I gået fra sans og samling? Folk bundet til seng i lænker. Hvad er det lige, I går og tænker? I spiller med muskler, I ikke har. Så kom an, siger jeg bare. I har piller i de vildeste farver, men hvad er det egentlig, I går og laver? I tror med medicin og tvangsbehandling, men er I gået fra sans og samling? Folk bundet til seng i lænker. Hvad er det lige, I går og tænker? I spiller med muskler, I ikke har. Så kom an, siger jeg bare. Her piller i de vildeste farver, men hvad er det egentlig, I går og laver? I tror med medicin og tvangsbehandling, men er I gået fra sans og samling? Folk bundet til sengelænker. Hvad er det lige, I går og tænker? I spiller med muskler, I ikke har. Så kom an, siger jeg bare.